Jeg er Per Kasper, CSGO-soldat, Silvernes beskytter, Bottomflaggernes vogter, Guldnodernes lys og indehaver af kanalen K-Craft. Nå, Rasmus Paludan for i dag, fordi i dag der skal vi faktisk slet ikke have noget med ham at gøre, fordi vi skal nemlig til Sverige. Det kommer ud af ingenting. I hvert fald, vi skal simpelthen til Sverige, Stockholm i dag, fordi at jeg skal til Dreamhack Masters Stockholm, hvor vi skal se Astralis Spillemand, hvis de altså kvalificerer sig til playoffs. Det ved jeg ikke endnu. I hvert fald, så skal jeg selvfølgelig huske at sige, at den her tur, den er sponsoreret af E-Ot. Det er ligesom dem, der har sendt mig afsted. Der kommer til at være et par logoer og sådan lidt tister her. Det må I lige leve med. Fordi altså, det er en hel tur, de har sendt mig på. Så det tror jeg også godt, I kan overleve med, altså. Programmet præsenteres af E-Odset. I skal huske på, at I ser alle de her videoer gratis og sådan noget. Så tror jeg, det er okay, hvis det er, der lige kommer en reklame eller sådan noget. Jeg har fået pakket lidt lige der. Jeg skal have noget at spise, og så skal jeg faktisk først stå med et par timer. Men en af de ting, som jeg er mest excited over på den her tur, det er, at jeg for første gang, der skal rejse helt alene. Og det bliver fandme nice. Astralis, de skal spille faktisk lige om sådan 20 minutter eller sådan noget. Best of 3 mod Tailu. Jeg er faktisk ved at redigere os. Vi er klar, vi er klar. Prøv at se det der. 7-0 mod Tailu. Det er fandme godt det der. Det er bagud 10-1 til Tailu lige nu. Kom så. Ja da, Device. En til. Kom med den næste. Næste. I nej. Ellers så har jeg også predicted, hvem der er, der går videre til Majoren her. Dem kan I lige holde sig på. Det kan godt være, jeg skal ændre det nu, hvor det er, at de taber til Tailu. Renegades er lidt i tvivl om. That's it. Okay. Nice. Vi skal køre lige om lidt. Jeg sparer lige køreturen, det har jeg set i så mange vlogs, hvor der er folk derude kører. Så vi gør bare, vi knipser bare en gang, og så er vi i lufthavnen. Skal vi ikke se det? Det gør vi, okay. Fucking bitch, why you bully me, everyone asking? Jeg skulle komme til Oslo nu, så nu skal jeg vente i et par timer. Jeg aner ikke, hvad fuck det er, jeg skal lave, men vi skal finde på et eller andet. Skal vi tage en pose? Ja, til det giver. Optik og Heroic, de skal spille lige om lidt. Så det bliver fucking nice. Hours later. Ankommet til Stockholm. Jeg skal også have noget at spise. Klokken den er 7:30 cirka. Fuck, jeg har lige fået mig en burger her. Okay. Klokken den er... Hvad er klokken overhovedet blevet? Ej, siden klokken 12 er jeg faktisk rejst. Det er her klokken 8:30. Vi er på sådan en lille værelse. Det er sgu hyggeligt nok. Altså, det er ikke det. Jeg siger bare, tapetet det kunne lige noget, som Jackstern havde på i tøj. Det kunne lige sådan noget, Jackstern han har på. Nå, ja, jamen vild udsigt og så. Ej. Smid lidt like, hvis der er, I glæder jer til de her DH Masters Vlogs og sådan noget. Også, det bliver fucking nice, man. Jeg kan lide det. Vi ses i morgen i hvert fald. Vi ses i morgen til næste dag. Brrr. Jeg skal ned og spise morgenmad lige om 10 minutter, da jeg åbner det. Så har jeg startstrøjen på i dag. Jeg har fået et par spørgsmål, og jeg skal tage ned til morgenmad lige om lidt. Er det til YouTube? Bruh. Jeg håber, det ikke falder. Og så tænkte jeg at trykke ved det. Bad fucking idea. Nå, men nu skal vi rent faktisk til at gå for låst døren. Smutter! Så er Stockholm og bare lige, hvad sker der? Fuck, det ser flot ud. I don't really care if you cry. Holy shit, køen er lang i sind der om bag mig. Og den fortsætter bare helt vildt. Alright. Hej. Okay, jeg er endelig kommet ind, der er gået et godt stykke tid. Og nu skal jeg finde, hvor fuck premium det er. Premium area. Ja, jeg har premium. Oh my god. Vi kommer endelig ind. Det er perfekt. Jeg kan lige hvor det viser det, hvordan det er ens ud. Det er faktisk et pænt fedt setup. No, a heroic good one. I was just basically asking whether or not that.
Lad os se om svenskerne her, de går magt, det gør de nok. Så jeg kan ligge ude for arenaen, fordi at jeg vil egentlig gerne få noget at spise, for der kamp. Astralis-kampen starter. Vi kan se op på skærmene her. Og de er i gang med at spille. Der står 8-4 til NAP, og de vinder den sgu nok egentlig også. Ellers så er jeg i gang med at få noget for Twitch Pass, så der er, jeg kan komme over i Twitch Lounge'en. Der er vist også noget mad og sådan noget. Men i hvert fald, så vil jeg bare gerne finde en kiosk, fordi... De er lukket. Jeg ved ikke, der var ingen, der gik med mad. Jeg vil gerne vide, hvor pokkeren fik det fra. Okay, så alt det går bedre nu. Jeg har været nede og fået omødt en fra Twitch, så jeg har fået Twitch Lounge ting. Så nu kan jeg komme derned og se kampene, hvis der ikke lige gider at sidde. Ved kampen, der er mad dernede, der er free monster og sådan noget, altså det. Men nu skal jeg have byttet mit normale billet-ting, fordi jeg har åbenbart kun fået gæst, og jeg skal have premium. Det er altså begyndt at blive okay intens. Det her, det er helt koldt. Kæft, det er meget roligt. Nip, de vandt lige. Har lige nået mig en monster. Det var det. Planen var all along. Og det ser mega godt ud. I kan lige prøve at se her. Vi så Get Right lige før. Det er lige derude, hvor de interviewer. Det bliver fandme spændende. Det er ikke... Altså, kom til at være hernede. Jeg skal i hvert fald lige have drukket noget mere af det her. Og det er ikke sponsoreret monster. Der skal stå E-Otset her i stedet for. Han er nok ved at blive interviewet til DR3CS, tænker jeg. Ja, han snakker dansk, så det er nok DR3CS, som det er. Men det er cool. Så Cinema der, han fik jeg lige taget et billede med. Og så var Steel og resten af Ghost også. Og så jeg nåede lige at få et billede med Steel. Så det var fucking fedt. Kom de Astralis tøjene, er gået væk fra Twitch i aften, har stadig min monster, og Astralis de virker så klar lige foran. Der er ingen, der sidder hernede, alle ude for mad, så jeg sidder på forreste række nu. Det er mega nice. Se, nu kører de ind af. Åh, der er ikke kommet nogen. Men så var jeg på hinden. Kom nu, Levi. Det er glæde for en, det er okay. Kom nu, tag vi to. Jo, kom nu sidste. Ja da, første runde. Astralis, de er lige kommet foran. De vandt lige mod nogle pistoler. Så nu skal jeg se, nu skal det fandme gå. Sådan, glæde. Astralis, de har vundet, hvad er det, 11 runder i streg nu. That's pretty fucking good. De er så glade. Prøv at se Sipix. Han er så glad, og det er Dupree også. Prøv lige at se, hvor glade de er. Fuck. Nej, for helvede. Det bliver overtaget. Det er det samme for magisk forindet. Holy shit. Ingen smoke, det er. Jo, Glaive har en smoke. Det er det. Kom. Ja, prøv at spotte. Ja da. I nej! Woohoo! Nej! Glaive, du skal ikke read up nu! Et, det fyrer sig! Ja! Jeg har lige fået skaffet mig et VIP-badge, det vil sige, at jeg også kan gå ind om. Jeg så lige snacks og gå først, det var nice. Først så skal jeg ned i premium-området, der skal jeg bruge den her. For at komme ind i Twitch, så skal jeg bruge den her. Men for rent faktisk at finde den rigtige vej nu, så skal jeg bruge den her. Så kommer jeg over på Subway her. Altså det er altid, det er noget af det bedste. På vejen her,
så er Doja. Hvis man møder spillerne, skal man bare være på Subway. Og jeg har sgu ikke noget imod at virke som en fan, fordi jeg er sgu fan. 13-1 lige nu, og FaZe vinder endnu en runde. Det har jeg det egentlig meget fint med, jeg lige var overflødet at spise nu. FaZe mod Mousesports er lige begyndt, og Mousesports tog den første runde, på trods af det sidste map, som var jo helt forfærdeligt for Mousesports, men de får den første runde nu. Vi ser det bare lige her. Lige derop. Intet problem. Der er et par andre spillere, talents og sådan noget her. Det er nice. Jeg var oppe og været til signing session, om man vil, med Astralis. Det ville fandme være en skandale, hvis det var et FaZe. De tabte. Så er North og Na'Vi altså lige begyndt. Vi kan se pistolen. Den er i gang herovre. Første map er trained, det er Na'Vis map pick. Og jeg har faktisk også fundet mig nogle danskere her, som er North fans og har dansk flag med. Og vi tror på North, de vinder den her. Okay. Det blev 16-0, nej. De er kæmpe, kæmpe North fans. Det er så fedt at se. Ja, det er Na'Vis map pick, så lad os se, hvor godt det er, de klarer det. Jamen, jeg har fundet en Wimp her. Og lige nu der er North jo i gang med at spille, så det skal vi også holde øje med. Men jeg vil egentlig bare lige høre, hvordan var det? Ja, I vandt over Astralis. Det var rigtig, rigtig stort. Vi skjuler ikke nogen taktikker eller sådan, har været mindre fokuseret til den turnering. Prestigemæssigt så er det svært at sige, at det ikke er medierne, der får det mest. Ja, så i forhold til Nico, han er kommet ind på holdet, det ser jo mega godt ud. Det ser jo sindssygt godt ud. Hvor lang tid har det haft om? Vi startede op allerede, var det 13. august? Ja, okay. Ikke fordi vi har haft 2 ugers træning eller sådan noget, ikke? Hvor det så også lige var en kvalifikation til IM Chicago indenover. Ja, det var den mand, Nico. Jo, der gik vi videre. Så det var rigtig godt. Nu håber vi på at starte til North-finale. Det kunne være fedt. Super, tusind tak for det. T3 til North, det er Na'Vis map pick. What? Kun den er sportsvaret i at skal jeg lige huske at sige, at der er faktisk større chance for, at Na'Vi vil vinde ind på E-Hot. Så dem, der er bedre end North, de har fandme gjort det godt, hva'? Husk, at skal være 18. Let's go North! Let's go North! Og med det, så er mit kamera altså ikke rigtig mere strøm for i dag. Så turen den går egentlig bare hjemad nu. Så